Med lov skal land bygges, og ville hver mand nøjes med sit, så havde man ej lov nødig. Sådan begynder de berømte ord i fortalen til Jyske Lov fra marts 1241. Og her står jeg med den ældste overlevering af denne jyske lov i håndskriftet C37, som Danmark har fået tilbage gennem udvekslingen i Sverige fra sidste år, hvor svenskerne til gengæld fik et svensk lovhåndskrift, som lå i det kongelige biblioteks samlinger. Og det specielle ved dette håndskrift er, at det repræsenterer en videnskabelig revolution i middelalderhistorien. Indtil år 1400 har man længe vidst, at vi havde 14 håndskrifter med overleveringen af teksten til Jyske Lov. Men overleveringen i C37 har været anset for at være den yngste af de 14, og derfor har håndskriftet ikke tiltrukket sig særlig opmærksomhed i den videnskabelige udforskning af overleveringen af Jyske Lov. Indtil 1977 var det simpelthen fejldateret. Og det er det spændende, fordi det repræsenterer en videnskabelig revolution. I 1977 omdaterede den danske historiker Thomas Ries håndskriftet fra at være antaget fra at være omkring ca. 1350 til at være før 1276. Og dermed bliver det det ældste af de 14 håndskrifter med lovens overlevering, som vi har før år 1400. Og håndskriftet skifter fuldstændig status. Og det er først ved at blive afspejlet i den allernyeste forskning. Det betyder, at vi simpelthen skal se på Jyske Lov på en anden måde. I samtiden var der ikke tale om, at det var en lov, der kun gjaldt den jysk-fynske rigsdel, altså var en landskabslov. Loven omtales i samtidige kilder som danernes lov eller danske lov. Men vi står altså her med et virkeligt klenodie til danmarkshistorien, det ældste danske håndskrift med dansk tekst. Og som følge af overleveringssituationen, ja, så forestår der nye opgaver med forskningen i fremtiden.